Det var også fint, men... Og så alle de der imellem, kunne du huske alle de der, den vej der. Det var fint. Ej, det var faktisk, det kunne man egentlig godt. Det var jo video, det var ikke men... Ja. Det er så her, vi skal giftes. Det her, man skulle tage en trulje eller regentbryllup. Det er det også, der. Yeah. Yeah, just for a short picture. Skal vi lige sige farvel? Ja, vi skal sige farvel til. Skulle jeg Husk, at det ligger den derovre. Er du dygtig, Basse?
Ja, skal vi ikke gå igen? Skal vi ikke gå hjem? Mor hun venter. Det er ikke halen, Sebastian. Så. Nu går vi hjem, Sebastian. Kom, Sebastian. Just pass her, right? Han føler, at der var fanget i den der. Jamen det gør han. Jeg skal da bare lige se, om man kan gå med julen. Det er noget med. Han sidder også helt komfortabel. Og den er Jeg meget tror også ikke, fin. han gør helt her. Ja, den kan Det kan man da se herfra, han gør. Det skal jo den ikke at gøre, det derovre. Er det sjovt at køre, Sebastian? Er det ikke mok, når du lige har været rundt og rive den her? Det kommer blomster. Det er hyggeligt. Farvel. Jo, Sebastian. Farvel, Sebastian. Farvel. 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 Men det trækker han på hæsligt på skuldrene, det vil han ikke have. Heller ikke kartoflerne. Ja, heller ikke kartofler. Nej. Tror du det? Han vil kun have været her. Så må han løbe. Hej, Sebastian. Hvad var det? Ja, nu begynder han igen. Jeg bliver tosset. Siger han. På et tidspunkt, så siger han det. Du bare lige have en pause. Du vælter den gamle. Godmorgen, Sebastian. Solen skinner udenfor.
Nu føles det noget bagover. Skal passe på, Sebastian. Har de. Hvor var du henne, Sebastian? Det er guf, ja. Jamen, dejligt. Sgu dejligt. Ja, man kan godt lide det over, ikke? Men så... Jeg ved, du skal også lige op frem med næste. Det er ikke kun mig, der... Jamen, har du Jamen, til munden? er der ingen Dem koncert for mere? noget, hvad jeg... Hej, polynesiske kylling, eller hvad det var for noget. Polynesisk kylling. Portugisisk grillkylling. Hvad var det? Portugisisk? Tak. Tak. Det er det, han siger nu. Tak, ja. Du har snot helt ind på sige tak. Ja, tak. Ja, han kan. Nu, ja. Singer så fint. Det er sådan en fin tandsæt, der kommer frem i gang imellem. Hvad er det? Kan du høre? Dejligt. Kan du høre? Ja, Se, han er... jeg sagde alt. Skal du have noget derude? Nej, det er for dumt. Så skal du spørge mig, skal du have tvebakke eller kernemælk? Så kan Kernemælk vil du jo ikke have i alt din mere. Jo, jeg skal se, om det er blevet vandfrit. Nå, Jeg vil det, så jeg vil da hellere prøve prøver vi da teases. den. Teases vil Så jeg meget prøver vi hellere. da den. Kernemælk og tvebakker. Ja, Ja, du kunne spise hele skålen. jeg er hvis bare det ligesom skulle være. frøken Dahl og så at spise med den samme ske, Ja, så det tørstig kan min mor jeg. hun blev, da hun så det. Det hvad her, det ved du hvad det er? Det er jo Det svenses, hvad her, det sker, når du kommer til Det stykket. har jeg da ikke set af min mors støbske. Nå ja, jamen det var Svend, der sagde med den. Ja. Men det var min mors støbske. Det er godt med kvægbakker der. Er det ikke det samme som at gå på biblioteket? Nej. Ja. Hvad? Nej, Jeg tænkte nok, det er nok samme system, er det ikke? men det er det ikke. Ja, det er forskel. På biblioteket skal man kodes derinde. Det. Det er da sødt. Ja, far er klar. Nu går du bare. Det var han far. Sådan, ja. Ja, han er sgu ikke så dum. Kom her.